Den nu bare kører i baggrunden. Okay. Jeg vil gerne lige sige allerede tak for alle de der followers. Jeg havde lige glemt, at jeg havde OBS til at køre baggrunden på forhåndsvisning, fordi jeg skulle teste noget. Og nu kører jeg bare den der follower hele vejen igennem. Det er godt at vide, det virker. Det, det er ikke... Jeg ved ikke, om musikken er for høj. Det kan jeg ikke lige bedømme. Det tror jeg umiddelbart, den er lidt. Gør sådan der. Okay, så. Vi kører en optagelse, når tegnerne lige kommer ind. Eller så starter vi i hvert fald på noget med YouTube. Er det her Payday 2? Titlen har ændret sig, bro. Tegner I John nu? Yep. Super. Sådan der. Og så crasher den. Ej, helt ærligt. Hvad hedder tegnerne? Han har joggeklog. Og sådan er det! Yes. Og jeg kommer ikke til at spille creative. Jeg kommer ikke til at snyde på nogen måder, udover at vi lige bygger spawn hurtigt. Vi starter højst sandsynligt ikke op på det her for shits i dag, altså sådan for good. Fordi vi ligesom skal være flere. Det skal være lidt mere hyped start, vi får på det. Vi skal forhåbentlig have nogle kendte hoveder med. Nogle YouTube venner sammen. Vi også bare skal have nogle af mine normale venner. Normale for den. Ja, der er YouTube, og der er normal. Nej, det er slet ikke sådan der. Men i hvert fald, så vil jeg sige hej YouTube, og velkommen til. Hvad vil du sige, Tiny? Velkommen til. Ja. Vi sidder lige nu på en livestream, og vi er i gang. Vil du fyre op til mig? Ja, den der. Konge. Vi er på en livestream. Vi er i gang med at starte noget nyt op. Det her, det er ikke Husum Craft længere. Det er præcis samme server. Det bliver hostet samme sted. Link til dem i beskrivelsen. Og egentlig, så vil vi i gang med noget nyt. Vi skal til at bygge spawn. Hvordan det kommer til at se ud, det ved vi ikke. Men det princip, vi skal til at køre efter herinde på den her server, det bliver meget Hunger Games-agtigt. Det bliver med kendte hoveder, det bliver med mine venner. Og vi starter alle sammen på samme tid. Det bliver sådan, at serveren kun er åben på bestemte tidspunkter. Hvilket vil sige, at vi fx kun kan spille på serveren 3-4 gange om ugen i ikke så mange timer. Så man kan nå at optage det hele, og så bekommer der en rigtig fed serie ud af det her. Reglerne på den her server er, at man må ikke grieve fra hinanden. Altså bare grieve i hinandens hus og sådan ting. Du må godt sætte fælder op for hinanden. Du må godt nakke hinanden, og du må godt stjæle fra hinanden. Det her er ren fucking overlevelse. Du kan godt lave alliancer, så du får venner og spiller herinde med. Men de venner, de kan også godt være nogle fucking douches og bide dig i røven, og du kan ikke gøre en skid ved det. Hvordan lyder det, Tiny? Meget fornuftigt. Det er meget fornuftigt. Den her server bliver vild. Vild. Og vi inviterer en masse ind at spille med os. Som sagt, nogen vi kender, fordi det her bliver eddermame med alt for vildt. Og ellers så skal vi bare bygge spawn i den her afsnit, og så må I se med i næste afsnit, når det her virkelig åbner. Vi skyder det op inden for næste uges tid, imens vi lige skal have plugins på plads, sådan at vi ligesom får alt fedt. Der kommer en masse plugins, som gør det federe end bare helt normalt Minecraft, men det bliver alligevel ikke moddet Minecraft. Jeg tror, jeg har styr på det, jeg skal sige. Jeg synes, det passer fint. Ja. Jeg tror også, det er sådan overordnet. Det betyder så også, det er en server, som I ikke kan komme ind på umiddelbart indtil videre. Man kan ikke se bunden af skærmen. Det kan vi lige fikse hurtigt. Hvis jeg lige kan finde Minecraft på skærmen. Den har vi her. Sådan. Der er lidt sorte kanter, men det er altså... Minecraft er altså. Livet. Oh, nu kommer jeg sgu til at trække i noget, som jeg ikke skulle. Held. Okay. Sådan der. Det her, det er sådan, det bliver. Sådan der. Og så vil jeg begynde at bygge spawn sammen med Tiny. Tiny, vi skal have fat. Nu har, det skal lige sige, at mig og Tiny er ikke de store bygger, ligesom JP og Simon, som har bygget for os før i tiden. Men vi kan godt finde ud af lidt. Og Tiny... Der er begrænser fra min side af. Tiny, det jeg tænkte. Kunne det ikke være fedt, at vi i starten... Altså, det skal være fuldstændig simpelt, det spawn her, ikke? Hvis vi bygger en ring, ligesom i Hunger Games, hvor du bliver skudt op, så vi som har en fed intro. Alle bliver released på samme tid på serveren. Ja. Jo. Hvad vil du sige til det? God idé. Kan du finde ud af at lege med sådan noget redstone? Kan i basis. Kan i basis. Fint. Hvis vi starter med at lave selve ringen, vi gerne vil have det her inde i. Bare skitse, ikke? Fordi vi skal udsmykke det bagefter. Hvis vi siger, at den skal være cirka sådan der. Right? Det er en rektangel. Flot. Men jeg tænker mere på kanterne.
Nu skal jeg lige se her. Jeg tror, jeg har fandt noget her. Okay, hvis vi tager med fire, ikke? Så skal vi have to ud her. en her. Kan I ikke oppasse? Jeg sidder sådan en lille guide på herover, fordi at til at bygge rundt, det kan jeg fandme ikke finde ud af. Det var fire. Er det så yderligere to ud? Ja. Eller... Nej. 2 sekunder. Jo. Men så er det bare to ned i stedet for. Det var Mikroprut den danske, som lige smed en 10'er og skrev, du den bedste. Tusind tak for det, mate. Oh my god, bro. Jeg tror faktisk ikke, jeg har donations på stream lige nu. Vi siger, at den her stream, der kommer man ikke til at kunne se, hvem du donerer. Grundet, at det kommer på YouTube. Men tusind tak for det, mate. Jeg er glad for, at du støtter. Det burde heller ikke... Okay, Tej, nu må du lige have mig med i den her teori her, okay? Men det burde ikke være et problem, at donere, at det ikke kommer op på skærmen. Fordi jeg synes ikke, det du betaler for. Ja, det... Man gør det for støt. Ja. Så. Ikke noget brugt der. Du kommer selvfølgelig op på skærmen. Næste gang. Sådan her. Og så er det bare 4 igen, ikke? Okay, nu tænker jeg bare lidt. Og det gør jeg faktisk en gang imellem. Er det for lille? Det er 2 minutter. Fordi vi kunne godt gøre det 17 gange 17. Det her er 15 gange 15. Bruh. Det kræver faktisk ikke den store forandring. Det synes jeg, at vi alligevel bare skal have 4 i toppen. 4 i toppen, sådan her. Og så skal vi have 2 ud, og så sådan her. Jeg sidder og snakker til Tiny, som ikke er her. Fuck. Sådan der. Og så 1, 2, 3, 4. Det ser ud til at blive lidt bedre. Åh, det var bare lige en total tilfældighed. What the fuck happened? Jeg skulle lige hilse på mig. Fedt. Der begynder at stinke af fiskefrit eller i mit hus. Han er en fuldstændig gal hund. Sådan der. Det er jo rundt. Nej, vent lidt. Hvad fuck har du lavet? Jeg går til. Det skulle sådan her. Det var en lille fejl. Meget lille fejl. Heldigvis. Okay, sådan en cirkel der. Okay, er det for lille? Hvis vi siger, at vi starter på serveren, hvad hedder det, 8 mennesker måske. Bare som hovedstart. Ikke? Ja. Så vil der være sådan her, og så kan du stå 2 i hver hjørne. Er min umiddelbare tanke. Det er, så er spørgsmålet bare lige at få, hvad jeg ser af spawnen der. Nej, men altså, dem smider bare den. Vi siger bare til folk, at de ikke må starte før. Okay. Altså, når det er folk, vi kender, så er det ikke rigtig noget problem. Og det tænker jeg, altså, det her, det er både noget, du kan streame. Det er noget, andre kan streame. Og så videre, ikke? Jo. Det er sådan lidt, det der er ideen med det, at vi ligesom får noget ud af det her. Så! Hvis man spawner der. Tror du så ikke, det er fint? Jo, det og så lave et eller andet herinde midten fra sådan noget fængsel. Jamen altså, det er bare skitsen for cirklen, jo. Ja. Men jeg ved bare ikke, om cirklen skal være større. Nej, det synes jeg ikke, fordi hvis der kommer flere end det her, så til åbningen, så kan vi jo bare lave ned her. Det er sikkert bare hoppe ned der, ja. Jeg ved bare ikke, altså vi skal så også samle 8, som kan på præcis samme tidspunkt. Altså, der kommer til at spille flere end 8 spillere herinde. Det er jo ikke det. Ja. Men det er meget, meget, meget svært at samle folk på den måde.
Ja. Så jeg ved ikke, om vi også skal lave et område, hvor der kun er 4, der kommer op. Så vi kan aktivere 8, men egentlig går efter 4. Som en start. Så kan man jo gå... Skal det så være... For sig, så, kan man jo, så kan man bare gøre det like her. Bare lige rykke 3 ud. 1, 2, 3, og så gør det på den fjerde, ikke? Her. Nej. Det er så lidt forkert ud. Sådan der kunne vi jo gøre det. Så hvis vi er 8, så spawner vi derude. Og ellers så spawner man ind i midten. Og hvis vi er 12, så er der plads til alle. Ja. Sådan der. Skal jeg ikke bare sådan, vi gør? Vi har en skitse for den nu. Jeg ved ikke, vil du lave redstone? Altså, hvis du kan finde ud af det, så er det jo... Det kan jeg ikke. Redstone er mit svage punkt. Ja, okay. Jeg kan være med til bygningsidéer, som jeg lige har gjort nu. Men, hvis jeg lige for det første hugger den her ned i jorden. Den her cirkel. For jeg tænker lidt, at det er sådan... Du bliver bare kørt den der tak op, så du rent faktisk bare kan gå. Ja. Det var så været på det her tidspunkt, hvor den der sticky block, den ville egentlig komme meget handy. Sticky block? Ja, slime blocken. Kan du ikke bare bruge en sticky piston? Jo, men det er sådan, så kan man bruge en sticky piston, og så slime block, så de alle sammen bliver kørt op på samme tid, i stedet for at der skal en hel masse redstone til. Ja, okay. For at køre rundt. Men et eller andet sted, så er det også kun første gang, vi skal bruge det her. Ja. Så man skulle næsten bygge det flere etager, så fremover der spawner du ovenpå det, eller sådan noget eller andet. Ja. Så det bare kunne være trapper ned det herude, men så løb du ud i siderne eller sådan noget. Vi kunne gøre noget den stil. Ja. Jeg har idéer, okay. I got the ideas, you're the creator. Eller, ja. Så hvis vi lige starter med at proppe pistons down below. Sådan der, for så hvis den bliver skubbet ind op, så kan du faktisk godt komme op. Det er jo det, de skal stå, ikke? Jo. Nej, det er det sgu da ikke. Nej, det er det ikke. Den skal længere ned. En tak, længere. Nej, vi kan sgu da bare lade folk stå på pistons. De kan så bare blive skubbet op af en piston. Det er jo ikke et problem, hvis der bliver kommet noget ovenpå, at den kommer længere ned. Så... Vil du gerne have den længere ned? Ja, det er simpelthen bedre ud. Sådan der. Bare den der enkelte attack længere ned. Sådan der. Er det ikke for langt? Nej, fordi så kommer der jo en sten ovenpå, således. Ja. Sådan der. Var det kommet for langt ned den der? Nej. Vi se på ikke. Nej, det gjorde den ikke. Okay. Så vil vi normalt at stille ind her, og så rykker man ind længere ned. Sådan, der skal bare være tre dyb. Right? Jo. Sådan. Tre like det. Oh my god, dude. What? Jeg fuckede bare lige op. Så tror jeg, vi har den. Men for IP, beklager. Okay, jeg tror vi har basics. Nu skal vi bare have redstone til at virke, og så er det faktisk bare begyndt at bygge. Så hvis du begynder at arbejde på redstone, så begynder jeg at arbejde på den anden her. Ja, okay. Okay. Hvis vi tager... Noget stone brick, lignende noget. Og vi vil også gerne have noget vines. Sådan. Jeg ved faktisk ikke, cobblestone, det passer jo faktisk også ind i det lugt der. Sådan lidt mere... Sådan. Lidt mere jungle crap, you know. Ja. Ja, yeah, nah, bruh. Ja, nej, hvis det er jungle, så skulle det nok være omkring junglen. Det her, det er jo ude midt i.
Nå, ja, men det er bare Jungle Look It. Ja, ja, jeg synes, det passer fint. Er det to forskellige, det her? Nej. Sådan der. Skrald. Okay, jeg tænker lidt... Ja, yeah. Nu kan det gås på mange forskellige måder, det her jo. Hvad skal vi lige gribe det an? Sådan her måske. Ja. Ish. Hvis vi... Folk, jeg improviserer virkelig meget lige nu, så I'm you know. Det er jo også bare... Nogle gange kommer det noget godt ud af det, andre gange gør det ikke. Men jeg går lidt efter sådan noget wrecked temple-agtigt eller hvad. Ja. Og det ser rimelig wrecked ud so far. Må da, jeg stopper her. Jeg er done. Det er perfekt. Prøv at vente lidt. Der er noget galt her. Det er de midterste, der skal passe. For helvede husom din fuck! Sådan der. Skal man gøre det sådan der? Det kunne man måske gøre på hver anden, så det var de to her, hvor man sådan lige satte en ekstra V på, sådan der. Ja, det er sådan, vi gør. Tiny, jeg har styr på, hvad jeg laver. Det var gødt. Hvad? Jeg troede i hvert fald, jeg har styr på, hvad jeg lavede. Sådan der. Det ændrer sig også. Okay, det ser elendigt ud, jeg har puttet de der takker der på. Lad være med sådan noget husen. Ser det ikke vildt ud? Takker på. Lad os nu ikke sådan noget hav. Det her, det ser fucking vildt ud. Det ser godt ud indtil nu. Udover at jeg lige har glemt den her. Det er faktisk lige før jeg er fristet til at bare lade det stå sådan her. Men det ser jo cool ud. Men alligevel ikke. Altså der skal mere på. Ikke Luxar Wilson. Jamen den der står nede under, det sidste subscriber. Det er lige nede under mit navn. Det sidste subscriber her på Twitch. Så jeg hedder ikke Luxar Wilson. Men det er en sub der hedder Luxar Wilson. Om jeg nogensinde lagger? Næh. Det gør jeg ikke. Jeg lagger i hvert fald ikke lige nu. Okay. Vi skal have tænkt lidt her. Lidt mere. Hvis vi så fyrer. Sådan her. Fordi vi skal nemlig have et logo herinde, og det tænker jeg lidt, det laver vi her i midten på en eller anden måde. Hvordan logoet skal være endnu, det har jeg ingen idé om. Det er så langt, jeg heller ikke noget, jeg tænker. Vi har ikke engang fundet på et navn til serveren endnu. Nej. Men det skal sådan, folk de ved, hvad det er, vi laver, når vi sådan er i gang. Det ser faktisk okay ud, det her. Hav for helvede! Jeg tror eventuelt jeg er fat i et eller andet, bro. Kom lige op og kigge. Jeg kan ikke sige det, for jeg laver det selv. Du ved godt, når man laver noget selv, så kan man ikke altid bedømme det. Ja. Der mangler stadig detaljer. Kan jeg godt se. Men ser man det sådan helt opfra, så begynder det faktisk at... I hvert fald ligner noget. Det ligner et eller andet. Jeg kan bare ikke lige sætte fingeren på, hvad det er. Er der andre materialer, jeg eventuelt kunne bruge? Om jeg støtter knæk cancer,
Selvfølgelig gør jeg det, men jeg har valgt i år at donere i stedet for, fordi at jeg ikke har hørt om, altså sådan, jeg ved ikke, hvad fanden jeg har lavet, men ja, jeg har ikke selv fået sat noget op med noget stream og sådan noget, men det kan godt være, at jeg skulle overveje det og fyre noget op for noget, støtte, eller knæk cancer streamen. Det kunne måske godt. Men det kræver lige at tænke lidt mere over det, fordi det er noget med, så skal man lave nogle challenges og sådan noget på forskellige beløb og sådan noget. Så det må jeg lige tænke over. Oh god. Det der med at improvisere, der er. Jeg bygger bare noget, bygger mere på, ser det godt ud, det jeg bygger på, så fint. Hvis ikke, så fjerner vi det igen. For eksempel som det her, det fjerner vi højst sandsynligt igen, hvis jeg lige kan få improvided. Improvided. Det er ikke et ord forresten, folkens. Det må jeg ikke tro. Giver bare like stop. Forkert viden. Det er jo ikke forkert viden. Det er bare, hvad jeg lige føler for at sige. Okay, det her er ikke også tiny. Kom lige op. Taffa. Hvad synes du? Altså, det er meget symmetrisk. Jeg tænker på, hvis det er godt, at... Nu er jeg en symmetrisk satan. Hvad synes du? Jeg synes, du har det ret meget materiale til det, og det kommer til at blive fedt. Men altså, er jeg færdig nu? Nej. Jeg kan godt blive tilføjet. Jeg tænker lidt på at bygge op i midten. Så det bare er jorden, som ser symmetrisk ud. Jeg ved det ikke. Vi improviserer bare. Vi kører bare. Pissegyld. Jeg tænker stadig ikke, at jeg kører efter det der smadrede look der, men i lidt mindre grad. Han fandme også lige at kunne finde ud af det. Oh yes. Det er fedt, at I gider at se med, folkens, på vores lille byggeprojekt her. Men som sagt, så starter vi ikke for real endnu på det her. Som det bliver til. Men det er da en start. Er du den på serveren med Rosendal? Ja. Regner med at komme ind, eftersom han også er begyndt at streame. Jeg streamede Payday med ham i går i en del timer. Ja. Så ham kan I også gå ind og smække follow. Regner med at komme ind, så har han også noget stream. Noget ekstra stream. Sammen med Tiny. Okay, det er bare grimt. Det der, det fjerner vi igen. Jeg ved ikke, skal vi gøre det ligesom Hunger Games, hvor vi smækker noget... noget chest i midten i starten? Nej, det synes jeg ikke. Det synes du ikke? Nej. Men det handler fandme om at komme væk fra hinanden, fordi vi kan godt finde på at smadre hinanden jo. Ja. Du har kørt de her pistons op, har du ikke? Jeg har lige glemt at... Okay, ja, men du bare... Okay, der er et eller andet gået galt. Om den var op, eller... Ja. You know it, bro. Ja. Det er jo. Okay, der er et eller andet, der cirkulerer. Ja, der. Der er også noget, der cirkulerer herovre. Det skal ikke være ren kobbelstone, det der. Oh, shit. Nah. Ah, bruh. Fuck, det er mindst, at jeg spiller Minecraft sådan på den måde her. Jeg har bygget mange server igennem tiden, sådan. Og det synes jeg, det er rimelig godt klaret i forhold til, at jeg ikke kan finde at bygge. Jeg ved ikke helt, om vi skal bygge det mere op, så vi rent faktisk får tag lignende et eller andet på. Vi prøver at logge. Slap.
Jeg skrev det med S, det var ikke fucking grimt, slap. Vi skal have den her, vi skal have den her. Vi skal bare prøve at fyre et eller andet random her på. Ja. Det hørte du ikke, Kitter. Det lyder ikke særlig godt. Det var bare lige en... Nej, det lyder en... en... eller hvad? Nej, en et eller andet. Jesus Christ, dude. Man må helst ikke forhindre spilleren i at komme ud på nogen måder. Det ved jeg ikke, det skal ikke stå forhindringen der. Det skal bare ligne sådan lidt en ruin, ish, I guess. Jeg ved faktisk slet ikke, hvad jeg laver lige nu. Yeah. Sådan. Så kunne man godt lave noget mere, sådan udenom. Hvor det ser faktisk godt ud. Jeg er tilfreds med det her. Skal jeg hjælpe dig noget? Nej, fordi du ikke kunne finde rundt i det. Så jeg var udgangen. Et eller andet sted, der hvor der er lys. Jeg kan se lys. Vi tager lige en lille brand herovre. Oh shit. Okay, skal jeg ned? Nej, det skal jeg ikke. Ja. Yeah. About this. Yeah. Nu lige med at finde på noget mere. For jeg ved ikke om vi skal egentlig bygge så meget endnu. Altså var det ikke kun spawnen vi skulle bygge? Nu er det med det jeg tænkte, og jeg synes egentlig spawnen det har et lækkert touch. Allerede nu. Det kunne være at jeg lige skulle prøve allerede nu, så jeg kan samle 4 stykker. Jo, det er godt. Hvis det var GH, så var der GH logo på skærmen. Så det er det ikke. Det er en ny form for Husumcraft, men med et nyt navn, nyt koncept, nyt alt. Holy moly. Hvis jeg har nogle forslag til plugins, I synes vi skal prøve at have ind, som vil gøre spillet sjovere, såsom MCMMO og sådan ting, så man meget gerne til. MCMMO det kommer dog på, tror jeg. Fordi der skal man virkelig tænke sig om, hvad man specialiserer sig i. Ja, det er også bare lidt dumt, at jeg går ud og laver random caves. For det overvejede jeg lidt. Men, problemet er bare, at jeg også er en spiller på serveren. Og hvis jeg ved, hvor cavesen er, så er det lidt unfair. Og jeg må heller ikke flyve ud og tjekke terrænet, for så ved jeg sådan, hvor ting er. Selvom jeg alligevel tror, jeg gerne vil have optagelser fra det, så når vi åbner for alle spillerne, så står jeg egentlig bare herop. Og så begynder jeg bare at løbe. Regner jeg med. Det tror jeg. Jeg tror, det er sådan, vi gør. Jeg skal lige have fundet nogle spillere, som vi skal have ind. Lav lige en lille liste her. Vi skal i hvert fald have Tiny ind. Vi har Maja. Vi har Mathias. Det tror jeg gerne Mathias han vil. Jeg tænkte også YouTuber. Hvilken YouTuber vil gerne se han? Which part? Which kind of YouTubers you want to see on the server, you know? Would like to know. Udover mig selvfølgelig.
skal skrue op for musik. Så jeg tror egentlig, jeg har justeret den til at være okay. Om samse, amen. Dem I skriver, dem skriver jeg ned, og så kontakter dem. Ja, yeah, det er meget over på samme side afmænd, når vi laver den lige nu. Gæksten, boy. Ja. Yeah. Forcing. Rosendal, du er allerede på, bro. Jeg ved ikke, om vi har fanget, hvad jeg gerne vil have med, Brian. Det kan også være nogen, der har tid jo. På de tidspunkter, hvor serveren er åbnet op. Hateren, ham lukker ind, han hater bare helt lortet. Så kommer han ind og siger, hold kæft en grim spawn, man, fuck, det er bare lort, det hele, man. Og det er det, altså. Det vil ikke bruge sådan noget. Haha. Jeg tror, vi har det ordnet. Men det hjælp. Hvis vi starter ud med det her, og alle siger ja, vel og mærk, så er vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og det er jo, det er jo godt. Hvis vi har bare 10. Så, vi prøver at starte ud med det her, så må vi, jeg ved ikke om vi skal køre noget ansøgningssystem, eller, jeg ved ikke. Altså ansøgningssystem fra andre, som vi kender, sådan noget. Jeg ved det ikke. Det er også et mærkeligt ansøg, eller lad folk ansøge. Hvis de spørger, så kan man vurdere det derfra. Jeg tror, hvad synes du, Tony? Er det ikke meget lækkert? Jeg synes selv, jeg har fået fanget det sygeste touch på det her sted. Jeg tror, vi har det. Vi stopper her. Vi har ikke brug for flere YouTubere. Det er...